Velkommen til Gate Academys rytterseminar. Her er en dejlig weekend. Det er jo en årsfest for os. Så vi samles nå en gang om året, og så har vi rytterne med på en stor fest, hvor vi går i dybden og hygger os. Så vi har det fint. Man kan sige 2 skridt længere op ad trappen i går og i dag fra Stigenreden. Fra det kursusforløb, jeg ellers er på Benrune, så bliver det her sådan, lige må rykke op i næste klasse. Og få lov, nu må jeg gøre det. Nu må jeg begynde at lave flere halvparader og ride den vej. Så det er absolut et stort ryg videre til hestens uddannelse. Det er jeg tydelig med. Det er interessant, at for det første, at på Gate Academy, der er man jo et hold, og det er de samme mennesker, man møder hver gang, og man kan følge udviklingen både ved hest og rytter fra gang til gang. Og så at det, man selv lærer, og det, man lærer ved at se alle de andre heste, det er jo noget, man kan tage med og bruge på, ikke kun den hest, man rider på nu, men på de andre heste, man har hjemme i stallen, eller de heste, man skal have i fremtiden. Så det er sådan meget udviklende. Det er ikke kun et weekendkurs at sige, og nu skal vi lære tølte. Det er sådan meget grundlæggende det hele. Og man kan jo se, at det virker. Så det er jo fedt. Han er sådan lidt en bøf, der minder lidt om en labrador. Sådan lidt tung og ulderbasket, men sød og dejligt sind og masser af tølt. Han har en tendens til at gå konkav til venstre. Jeg synes, jeg får rigtig meget ud af, at der er fokus på rytteruddannelsen frem for, at det er hesten, det handler om. Jeg synes, det er meget vigtigt, at man som rytter hele tiden kender, hvor man gerne vil hen og få mulighed for at reflektere fra gang til gang og prøve nogle ting af og blive justeret til. Og det er det, der er fokus på, sådan så at du egentlig kan komme med, hvilken hest du har. Opgaverne. Se Stian løse opgaverne på hesten, som man måske selv kan have svært ved, eller som man kan have svært ved at danne sig et indtryk af, hvordan de skal løses for at være løst rigtigt, så de virker og ikke gør noget forkert. Ja. Eller ingen virkning har. Og i forhold til at sådan forløb, jeg er gået fra 0 til 100. Eller ved ikke. Altså fra ikke at kunne ride til at kunne ride. Og selv kunne arbejde videre derhjemme. Og det synes jeg, at det der er forskellen på Benrunes undervisning og alle andre, som jeg har prøvet. Og det er mange forskellige. Det er ikke, at han kommer jo ikke med en løsning, men han lærer en at tænke selv, og det synes jeg, det der er så essentielt ved det her. At når du går hjem, så går du ikke hjem og tænker, at nu er jeg røven i klaskøjte på onsdag, fordi så virker det ikke mere. Men det gør det. Det virker jo, fordi at man har lært at tænke selv og kan løse opgaverne. Og det er det, der er det helt unikke ved det her. Ja, nemlig. For når du kan mærke, når du så giver lidt efter, der er egentlig da den kommer lidt mere til efterhjælp. Ja. Benrune er jo en professor og en filosof. Jeg gikk på kurs hos han første gang, når jeg var 10 år gammel. Det husker jeg godt. Og jeg gikk på hans instruktørutdannelse, så jeg er jo mer eller mindre preget av han fra før da, tidligere, så det er veldig inspirerende og trygt. Det er veldig trygt, for at den kunnskapen Benrune har, den er håndfast. Den er, hva heter det, med substans. Da blir han bare litt blødere her, litt overbøyd og litt mjukere i halsen. Hvis vi samler den litt, eller rammer den litt inn på utvendig, og så tar vi skulderen litt inn, men samtidig holder halsen rett, ganske rett, og framdelen litt i posisjon, så at den ikke får bøye seg.
Då blir hästen blötare här istället för. Då bygger vi kontakt till det området här då. Istället för att vi bara böjer hästen här framme så blir den blötare här. Men vinkeln i bakbenen är akkurat detsamma. Super godt, at de er på begge to. De ser jo ens på tingene, og de kan også, kan man sådan mærke, spille noget op imod altså hinanden, ikke? Plus at os som tilskuere og tilhører, vi får mere ud af det, fordi i det, at den ene underviser er optaget, så kan den anden ligesom være på imens. Så selvom han rider, eller man måske ikke selv har hest med, eller sådan, så kan man få en hel masse af at sidde og være med, ikke? Specielt med de to. Altså man får sat nogle billeder på. Indtil videre har jeg fået det at vide Bent Hule mange gange, og Peter har også forsøgt ret meget efter det indimellem, at lykkes lidt bedre end andre. Og man så ser stigen sætte sig op og gøre det helt rigtigt. Og hesten svarer på det, og man kan se de små hjælper. Og så tænker man bare, så skal den bare have noget mere undervisning. Langt siden han har prøvet ham sidst, så det er jo sjovt at se, hvad han tager til ham igen nu. Men det er tydeligt, at han arbejder med de samme problemer, jeg gør, og så er det jo sjovt at se, hvordan han løser dem, og høre hans mening om det. Så også at der ikke er noget, der er ikke nogen genvej, og der er ikke noget mystik over det. Det er jo bare, som vi regner med, det er. Så skal jamen, det er jo lærerigt og udfordrende, og det gælder på flere planer. Det er jo både det personlige plan og det menneskelige plan, og så er det selvfølgelig også på det rytterfaglige plan. Så der er mange dimensioner i det. Meget udviklende, ja. Også ens selvindsigt bliver nogle gange sat lidt på prøve.